Hvordan virker alkohol, og hvorfor får man tømmermænd af det? Det vil vi kigge på i dagens udgave af Kort Fortalt. Mit navn er Sara. Velkommen til. Hvorfor får man det dårligt, hvis man drikker for meget alkohol? Og hvorfor får man det tømmermænd bagefter? Ja, Emil. Det er du nok ikke den eneste, der undrer dig over. Sagen er den, kort fortalt, at alkohol er giftigt for kroppen. Afhængig af, hvor meget du indtager, hvor hurtigt du indtager det, og hvordan din alkoholtolerance er, så kan du opleve symptomer som hukommelsessvigt, forvirring, dårlig afkodning af sociale normer og dårlig muskelkoordination. Så når du vågner op og har tømmermænd, og gerne vil forstå, hvorfor det er, så er vi nødt til lige at gå et skridt tilbage og kigge på, hvad der skete i går aftes, da du drak alkohol og blev fuld. Når vi taler om alkohol, så taler vi om molekylet etanol. Etanol er et relativt lille molekyle, som er både vand- og fedtopløseligt. Det går ud i blodet og bliver transporteret rundt i hele kroppen, blandt andet op i hjernen. I hjernen hæmmer det kommunikationen imellem hjernecellerne, og det gør, at alting bare foregår meget langsommere, når man er fuld. Det er også det, der gør, at man føler sig fuld. Jo mere alkohol man drikker, jo flere områder i hjernen bliver påvirket af det her. Til sidst kan det område, der styrer ens vejrtrækning, blive påvirket, og så kan man faktisk dø af det. Skulle du gå hen og opleve det velkendte fænomen at hilse på Ulrik, så er det nok fordi, du har indtaget for meget alkohol på for kort tid. Så udover at du har indtaget en masse væske, der fylder rigtig, rigtig godt op i maven, så har du også indtaget et giftstof, nemlig alkoholen. Det opdager din krop, og den vil forsøge at slippe af med det. Hvornår er alkoholen så ud af kroppen igen? Der findes rigtig mange gode historier om, at man enten bare lige skal danse lidt eller løbe en tur. Men sagen er den, at kun op til 10% af alkoholen forlader kroppen via åndedrættet, sveden eller urinen. Resten, det står leveren for. I leveren forbrændes alkohol via nogle enzymer, der arbejder ved en fuldstændig fast hastighed. Så det kan man altså ikke gøre hurtigere ved f.eks. at løbe en tur. Man siger som tommelfingerregel, at man forbrænder ca. 1 genstand i timen. Det varierer lidt fra person til person, men det er en ret god tommelfingerregel. Så når du vågner morgenen efter og stadig føler dig lidt fuld, så er det nok fordi du er det. Men de fleste gange, når man vågner op efter en bytur, så er det altså noget helt andet, man føler. Det er nemlig tømmermænd. Det er der rigtig mange forskellige forklaringer på. En af forklaringerne er, at leveren, i det den nedbryder alkoholen, faktisk danner et giftstof, der hedder acetaldehyd. Og det får man det rigtig dårligt af. Udover giftstoffer og ubalance i hjernen, så en af de hovedårsagerne til, at man får tømmermænd, det er faktisk dehydrering. Alkohol går nemlig ind og påvirker det område i hjernen, der hedder koglekirtlen, som står for at justere væskebalancen i kroppen. Når koglekirtlen hæmmes, jamen så er der mindre væske, der bliver optaget fra nyrerne ud i blodet, og meget mere, der bliver sendt direkte i blæren. Så den er faktisk god nok, når du føler, at ølene de løber direkte igennem dig. Når man mangler væske, så får man hovedpine. Udover alkoholen i sig selv, er der også en masse andre ting, der kan medvirke til de her tømmermænd. Hvis man for eksempel har røget cigaretter eller været i et meget røgfyldt lokale, jamen så kan de stoffer fra røgen faktisk godt være i kroppen, og de skal også bearbejdes. I det man drikker, er der jo også andet end bare reelt etanol. Der er farvestoffer og der er smagsstoffer, alt sammen noget, der også skal bearbejdes af kroppen. Så der er faktisk noget om det, når man siger, at jo flere forskellige typer alkohol man drikker, jo værre bliver tømmermændene. Der findes rigtig mange gode historier om, hvordan man kan undgå de her tømmermænd. Men jeg er ked af at sige det, der findes ingen mirakelkur. Det bedste du kan gøre, det er at drikke vand. Både i løbet af aftenen og når du vågner dagen efter. Også selvom det kan føles paradoksalt, at man vågner og er tørstig oven på en meget våd nat. Skulle du så samtidig også have lyst til noget salt, f.eks. i form af chips, jamen så er det også helt naturligt, fordi saltet det hjælper nemlig til at holde væsken tilbage i kroppen. Det her det var svar på Emils spørgsmål, som han havde sendt ind til spørgsara@videnskab.dk. Hvis du skulle sidde derhjemme og undre dig over noget, som du godt kunne tænke dig en videnskabelig forklaring på, så skal du bare sende spørgsmål til mig. Hvis du kunne lide videoen her, så er der flere at finde på vores kanal, og du kan også følge os på Facebook, Instagram eller Snapchat. Mit navn er Sara. Det her det var kort fortalt om alkohol og tømmermænd. Tak fordi I så med.